Duo production. Take one. Hej alle sammen, og rigtig mange gange velkommen til den her video. Det er jo lidt vores video. Velkommen til vores video. Vi laver den her video i dag, fordi vi har noget virkelig stort, som vi gerne vil fortælle jer om. Og vi har allerede annonceret det på Instagram, så hvis I følger os der, så har I formentlig nok allerede set det. Og det er nemlig, at vi har lavet vores eget tøjbrand. What is going on? Vi har lavet vores eget tøjbrand. Så vi har simpelthen lavet vores eget tøjbrand. Og det er jo crazy. Det er jo enhver piges drøm, føler jeg. Det har i hvert fald været vores drøm i rigtig mange år. Virkelig. Så vi launcher altså vores brand Duo 22 nu allerede her på søndag den 2. juni kl. 10. Det er så vildt, at det er på søndag, at folk kan købe tingene. Overvej lige. Også i forhold til, hvor lang tid vi har sådan kendt til det her arbejde på det. Og nu er det på søndag. Ja, kl. 10. Så husk at sætte en alarm, hvis I kunne tænke nogle ting og vil have fat i dem. Sådan er video kommer til at forklare sådan omkring hele processen og tage jer med bagom i, hvad vi har gået og lavet det seneste over et halvt år. Hvor længe har vi lavet det her? Siden august-september ja. 2023. Ja. Vi vil vise jer de forskellige klip og fortælle jer omkring, hvordan processen er foregået og hvad vores tanker er bag brandet. Og egentlig bare sådan sætte jer ind i det hele, så I kender til Duo 22. Så kan du fortælle lidt om, hvilket slags tøj vi kommer til at lave i Duo 22, og sådan lidt, hvad viben er? Ja, vi har lavet tøjbrand på ideen om at lave noget, som vi synes manglede. Vi kan rigtig godt lide at sådan dress up, uanset om man bare skal sådan ud og spise med veninder, eller hvis man skal i byen eller på ferie. Så vi har lavet tøjbrand, som er fokuseret på sådan outgoing outfits, når man lige skal være sådan lidt mere dressed up end almindeligvis til hverdag. Men udover sådan de her lidt outgoing outfits, så har vi også almindelige hverdagsstyles, hvor der er fokus på sådan det perfekte fit. For eksempel så har vi i lang tid gået og let efter sådan de perfekte bukser, så det har også været en mission at lave i Duo 22. Så Duo 22 er lidt en blanding af outgoing outfits og almindelige styles, som har det perfekte fit. Og så er det hele generelt sådan lidt vintage inspireret, og ja, tager bare meget ind i den stil, som vi begge to har. Så det bliver mega fedt at kunne lave nogle styles, som vi føler, man mangler og leder efter, og som alle kommer til at feste rundt i på søen. Så første drop lander jo her den 2. juni. Og vi har lige lavet et lille recap her, så I kan få den viben. Det er sådan lidt en slags lille lookbook. Bare lige så I kan se de forskellige styles, og ja, hvordan vi har stylet dem. Og bare sådan, ja, kan jeg fornemme første drop. Præcis. Så det kommer her. Haft det til fælles, at vi elskede mode og style ting, og jeg føler også, når du har købt et eller andet, hvor jeg sådan, hvor det fra? Eller sådan, du ved. Vi har en meget stor passion for generelt tøj. Ja, og vi har altid pingponget meget, blevet meget sådan inspireret af hinanden, og sådan, hvad vi har købt, og hvad vi har gået i. Og så har vi jo også bare altid haft en drøm om at starte, og det kunne bare være mega fedt. Nu kender vi jo hinanden fra gymnasiet, vi gik begge to på Niels Brock, og det er så vildt at tænke på, at vi kender hinanden fra 1. G. Ja, det er alligevel mange år efter hånden, ikke? Mange år er det egentlig? Det var i 2018. 19, 20, 21, 22, 23, 24. 6 år. 6 et halvt år. 6 et halvt år har vi kendt hinanden efter hånden. Ej. Ja. Hvor fanden da? Ja, og det har jo egentlig bare altid været en stor drøm for os, fordi vi netop havde den her sådan fælles passion for design. Så gik vi altså og snakkede om og sådan drømte om, dengang vi gik i gymnasiet,
hvordan det kunne være, hvis man skulle starte sit eget tøjbrand. Det har altid været en fælles drøm for os begge to. Ja, og så tror jeg også bare, at vi har sådan vildt mange idéer. Altså, og det der er fedt ved at være to til at starte noget, det er jo, at Katrina kan finde på noget og have nogle idéer, som jeg ikke nødvendigvis kunne finde på eller have, og omvendt, så sådan, vi kan lære hinanden, og vi kan også blive inspireret af hinanden. Og så kan det jo også godt være, at Katrina kan finde noget, hvor jeg måske tænker sådan, okay, det havde jeg måske ikke tænkt over, men der er nok nogen derude, der vil elske at købe det. Præcis. Så det er det, der er mega fedt ved at være to partnere, fordi ellers så bliver det meget sådan ensidigt måske. På den her måde udvider man ligesom sådan sortimentet og horisonten. Ja, yeah. Vi har jo lavet det her brand sammen med Relevance. Nogle af jer kender måske Relevance, fordi at det er jo også dem, der udbyder både Cape Cape og Øhouse, som jo er Emilie Britting og Anna Munks tøjbrands. Mega fede brands. Godt gået, piger. Så vi kommer ligesom til at være det tredje brand, der er inde på sitet, og det glæder vi os sindssygt meget til. For lige at tage jer tilbage, så var jeg til et møde med Relevance for allerførste gang i august. Det er også vildt. Det er ret lang tid siden, da vi tænker på det i juni næste måned. Ja, præcis. Ja. Og der snakkede vi lidt om det, og der sagde jeg så, at hvis jeg skulle lave det her, så skulle det være sammen med Katrina, fordi jeg tænkte bare, vi kunne bare være en god duo sammen. Vi er en god duo. Ja, vi er en god duo, og vi kunne skabe noget mega fedt sammen. Altså, jeg ville ikke kunne skabe det her uden Katrina, så jeg føler bare, at det var perfekt, og at hun helt klart skulle med. Så du har ligesom også bare været med fra starten af. Ja, og efter at Louise så var til det første møde, hvor de ligesom sådan snakkede om, hvad skulle det blive til, og at det med, at vi skulle være to om det, så kom alle de andre møder, hvor jeg var med til, og her snakkede de sådan løst og fast i mange måneder omkring sådan forventningsafstemning, og hvad har vi på hjerte? Hvad vil sådan kendetegne vores brand, og hvorfor skal det lige præcis være os, der skal lave brand? Vi havde rigtig mange møder herhjemme, hvor vi talte sådan omkring, hvad er det i virkeligheden, vi gerne vil lave? Fordi vi startede jo et helt andet sted. Ja, præcis. Altså sådan, det har udviklet sig virkelig meget i den proces, vi havde, hvor vi skulle finde ud af sådan kernen i brandet. Præcis. Fordi da vi startede, var vi sådan, vi vil gerne lave det her, vi vil gerne lave det her, men det tvang os ligesom til at være sådan, I er nødt til at finde essensen af jeres brand og vise sådan, hvad har I på hjertet, hvad er jeres stil, når alt kommer til alt. Yeah. Så vi havde rigtig mange møder, både Louise og jeg, hvor vi sådan skulle finde frem til, okay, hvad er essensen? Og så havde vi rigtig mange møder med Niels og Mads, hvor vi sådan skulle forklare og visualisere, hvad ville Duo 22 blive til. Ja, det var sjovt, fordi vi startede lidt meget hen i den der gorp-core, ja, sådan lidt maskuline, ja. Og det bliver bare set rigtig meget. Der er meget, der bliver lavet unisex, oversized, baggy og maskulin, og det kan jeg i hvert fald rigtig godt stadigvæk lide, men vi synes bare, for eksempel et perfekt outfit for sådan en som mig, også for dig, det er, hvis man tager et par mega fede baggy jeans, og så styler det med en feminin festtop. Præcis. Og så er det bare sådan et perfekt outfit til byen. Så jeg føler også det der med, at det feminine og det maskuline kan godt gå sådan lidt hånd i hånd. Men det som vi manglede, det var den feminine del af det. Præcis. Så vi blev meget så inspireret af det her vintage univers og prøvede at drage det med over i Duo 22's styles. Og så har vi også fokuseret meget på at lave nogle specielle og anderledes accessories, som bælter og tasker og... Det her bælte kommer i første drop. Ej, jeg skal lige hurtigt vise det. Det er simpelthen et sejt bælte. Kæmpe accessory og virkelig, ja, pynter outfittet. Præcis. Så generelt det der med at lave accessories, som virkelig giver outfittet sådan et spark. Ja. Skal jeg lige have en taske? Ja, skal vi lige det. Vi får jo sgu lige lidt sneak peeks. Vi har jo også lavet den her taske, og der kommer også til at stå Duo her. Men det er fordi, vi har samples lige nu. Men mega fed mørkebrun going out taske. Den er simpelthen så flot. Jeg glæder mig i hvert fald vildt meget til at gå med den. Ja, også mig. Og så navnet Duo 22. Det er jo sådan lidt, nå, okay, og hvorfor 22, og hvorfor kom I på det? Så det kommer vi med en lille forklaring på nu. Så navnet Duo var vi faktisk meget enige om. Og det var meget sjovt, fordi vi skulle jo lidt gå i tænkeboks om, hvad skal vi hedde? Altså, hvad skal brandet hedde? Og vi havde lige gået og tænkt lidt sådan i løbet af september. Og så var der nogle, jeg ved ikke, om du kan huske det, men der var nogle rigtig gode sommerdage i sådan september der sidste år. Mm. Sådan en uge, hvor det bare var 25 grader. Ja, i september, ja. Og vi talede sådan hver dag. Ja, yeah. Så der var en dag, hvor vi lyttes for at tane. Og så ligger vi der og snakker lidt om, nå, men har du tænkt, ja, jeg har tænkt lidt. Og så siger Katrina så, okay, hvad har du tænkt på? Du starter. Så jeg sidder der med i bikinien dernede, med, dernede, og vi sidder der i godt vejr. Og jeg siger så, jamen, jeg tænkte lidt på noget med Duo. Og så far Katrina op og sådan der, det gjorde jeg også. Jeg har også tænkt på noget med Duo. Yeah. Så der var vi bare sådan, okay, hvad er chancen? Det er som om, bare var så oplagt for os begge to, at vi jo altid har været sådan en duo. Yeah. Så vores tøjbrand
skal jo egentlig hedde Duo. Præcis. Og vi kunne ikke bare hedde Duo, så vi ville gerne have noget additional til det, altså sådan Duo et eller andet. Så til den del, der fik vi hjælp af en mand ved navn Lars Dyr, som er grafisk designer og bare virkelig har styr på sådan noget med DNA og navne og alt sådan noget, alt der ser godt ud sammen. Så han kom med en masse forslag, og et af de forslag, det var så Duo 22. 22, det er så fordi, at en duo er af to personer, og at vi startede det her brand i vores 22. år. Og så også det her med, at der er to totaler. Så det var sådan, der er mange ting, der lige går der sådan er mange dobbeltbetydninger, at det er sådan 2, 2 og 22. Præcis. Men især det med, at vi startede i vores 22. år. Ja. Så når man er 40 år gammel, kan man tænke tilbage på 2022, så man startede. Ja, og det er også sådan lidt, vi går i det her tøj i vores 20'er, og det er sådan best time of our lives. Så det er altså, hvordan vi kom frem til navnet Duo 22, og vi synes selv, at det lyder mega fedt. Man kan jo vælge at kalde det Duo 22, eller Duo, eller Duo 22. Det er sådan lidt, hvad man... Jeg tror, vi kommer til at sige lidt af det. Lidt af det værd. I bestemmer selv. I bestemmer. Efter vi havde snakket i månedsvis med Niels og Mads, så blev vi introduceret til Monica, som er sådan head of design teamet og indkøber. Fordi det der er med relevance er, at vi har jo teamet op med et super stærkt team. Her er opgavefordelingen, at vi skal designe produkterne og markedsføre dem. Og så hjælper relevance med at sådan indkøbe og producere og logistik og alle de ting, som vi vil have lidt sværere ved. Ja, vil have lidt sværere ved at gøre sådan selv er lidt kedeligere opgaver. Vi skal lave det sjovt. Ja, og tak Gud. Så det er jo en fantastisk enestående mulighed, som vi er så taknemmelige for. Ja, og vi, ja, præcis, og vi er også bare virkelig glade for, at vi har sådan et mega stærkt team som relevance bag os, fordi at jeg tror også bare, ellers så ville Duo 22 slet ikke kunne blive det, som vi drømmer om. Så præcis. Det er virkelig en fed ting at have det team bag os. Mm. Altså det er vi så glade for. Det skaber så mange muligheder, som vi eksempel kunne skabe. Skarpe. Som vi ikke selv ville kunne skabe sådan lige her og nu på stående fod. Men som sagt, så havde vi haft alle møder med Niels og Mads, og så blev vi introduceret til Monica. Efter at vi havde snakket med hende, så var hun sådan, hun kunne sygt godt se det, og hun var sygt hooked på ideen. Så derfra gik det faktisk ret hurtigt, og vi blev introduceret til resten af designteamet. Mia og Tamo. Ja, Mia og Tamo. Derfra begyndte vi bare at udvikle style sammen, så Louise og jeg designede, og så hjælper de os med diverse ting. Ja, sådan lidt det der, altså nørdede. Altså sådan noget. Ja, faktisk også det, du er i gang med at uddanne dig som, fordi Katrine er jo... Det er den 27. den her kommer op. 27. hvad? Mig. Det er det ikke, du bliver uddannet? Nej, det er jeg afleverer min afsluttende opgave. Okay. Når jeg ser den her video, så har jeg lige afleveret min afsluttende opgave. Ej, hvor vildt! Yeah. Så Katrine er jo også designer, kan man sige. Yeah. Så selvom jeg egentlig godt kunne lave alle de her ting, så er det også bare fedt, at sådan, vi har det designteam, som hjælper os med det. Så det er egentlig bare et samarbejde mellem os og designteamet generelt, til at sådan, få tingene til at se ud præcis, som de skal. Og fittings og alt muligt, som hører til. Meget sådan bagom og teknisk. Så vi designer altså alle items selv. Vi bestemmer selv. Vi har ligesom den her saying om alle de små, mindste detaljer, om der lige skal lidt længere på ærmerne, eller lidt... Altså alt, det er sådan design, altså det står vi til fittings, fordi vi kommer nemlig ind til fittings ret ofte, hvor vi så har fået samples hjem, og så skal vi stå og rette til og gøre til, og det er faktisk også meget sjovt, når man står derinde sammen med designerne, og sådan, så står vi lige og måler, og sådan, jamen der skal lidt her, og der skal lige, og det. Ja. Og så det sjove ved det hele, det sjoveste synes jeg, det er, når vi sidder med alt det der materiale og farver, og skal udvælge sådan, ej, hvad vil være flot til den her top? Ej, der er også den farve, og den her kvalitet, og det var, det er virkelig fedt at sidde sådan sammensætte og være sådan, finde mega fede ting og farver. Ej, jeg synes, det er virkelig nice. Det der med at vælge materialer og det hele. Ja. Og så vejleder de os jo nogle gange, fordi... De har styr på det. De har sgu styr på det hele, ikke? Yeah. Så sådan, vi laver det selv, og de vejleder os ligesom og hjælper os igennem med det. Når man laver tøjbrand, så skal man jo altid være rigtig meget på forkant. Derfor har vi faktisk allerede designet alle kollektioner for hele 2024, og vi er lige begyndt på 2025 her nu, og det kommer til at forløbe sig sådan, at der kommer et drop hver anden måned, så der kommer det her første drop i juni, der kommer et i august, der kommer et i oktober, og der kommer et i december, og det er det, som vi sådan har lavet allerede. Og der kommer jo så mange fede ting i fremtiden, altså vi kan slet ikke vente, og blandt andet de toppe, som vi sidder i lige nu, det er noget, der kommer ud i august, det bliver også, altså... Helt crazy, jeg
forelsket i de her top. Jeg synes, det er så flot. Ja. Der er sådan den her mega pæne tanktop indenunder, og så kan man jo style den med den her blonde off-shoulder over. Totalt duo-outfit, det her. Ja, virkelig. Ja. Ja. Så I skal bare glæde jer, I skal bare vente, fordi det bliver mega vildt, og vi har virkelig nogle fede kollektioner og fede drops i vente. Der er så mange items, jeg slet ikke sådan, det bliver så vildt, når det kommer ud. Jeg tror virkelig, at der er mange af jer, der synes, det vil være så flot, og at I har lyst til at gå med det selv. Det tror jeg helt sikkert også. Og her forleden, der var vi også i fotostudie for at skyde produktbilleder til første drop, som kommer op på hjemmesiden. Og vi lavede lige en mini-vlog, så det tænker jeg lige, at vi kan smide ind her. Hey guys! I dag er det tirsdag den 14. maj, og det er i dag, vi kommer ud med, at vi er i gang med Duo 22. Det bliver for crazy. Så klokken den er 2:20, og vi skal hen og skyde produktbilleder til hjemmesiden. Og det er så også tilfældigvis i dag, at vi ligesom afslører det hele, så Katrine og jeg vil lige vlogge det her til den her video, så I ligesom virkelig kan komme behind the scenes på alt det her. Men jeg er i gang med at pakke mine ting, lige lidt makeup, hårbørste, alt sådan noget, for vi skal jo have taget billeder. Så jeg skal lige have det hele med, så man ved, man er yndig. Og så har jeg pakket tøj, ekstra bukser og ja, vores kollektion og et kamerastativ. Så vi skal egentlig bare hoppe ned på cyklen, og så skal vi mod fotostudiet, som ligger inde i Indre By. Hallo. Hallo. Ej, det er i dag, det sker. Det er fucking sindssygt. Ej, jeg er sådan helt shaky, føler jeg. Så vi lige kommet ud i studiet, og Jeppe og Clara er her også. Jeppe er vores fotograf, og Clara arbejder også i Red Events. Vi er lige i gang med at sætte op til produktbilleder og skydning. Vi skal jo poste på Insta. Nu. Ja, så vi skal lige have fundet en god tekst og skrive det på Insta. Ja. Og se, hvordan folk reagerer på det. Og så laver vi det som sådan en sharing post, sådan så det bliver delt sådan på Duo, din og min Instagram. Så gå hen og følg den. Yes. Duo 22. CBH. Vi skal finde på teksten, vi skal skrive nu, og vi bare sådan der, hvordan starter man det overhovedet? Ja. Hvordan siger man, hey, vi har startet tøj break? Ja. Måske skal vi bare skrive det. Ja. Nå ja, og vi har fået tasken hjem med logo på. Så sejt. Ja. Ja, jeg synes, den første sætning skal være Duo 22. It's launching soon. Ja. For det gør sådan bum, første i skabet. Ja, og så det er med stor glæde. Hvad hedder sådan noget, man har? Begejst. Begejst. Jo, måske begejst. Lad os bare skrive det. At vi endelig kan løfte sløret. For det, vi har gået og arbejdet på. Skal vi så skrive, at vi går live på Relevance 2. juni kl. 10? Ja. Vil du lige læse det igennem også det grammatiske i det her? Prof. Hjælp mig. Inviter samarbejdspartner, så skal du invitere dig selv. Kan vi live? Bare en vild dog. Nu er vi! Nu er det bare ikke hjemme lidt mere. Ej, hvor er det sjovt. Katrine! Hvad skal jeg gøre? This is crazy! Katrine! My god. Okay, 300. Okay, vi rammer 3000 om sådan 30 sekunder, tror jeg. Ej, hvor sygt. Oh my god. Ej, hvor det vildt. Ej, det ser godt ud. Skal vi prøve at se video med det samme? Ja, lad os gøre det. Fordi det folk, så er det sådan, det snakker vi om, hvad vi bare vil gøre. Lige, og lige har skrevet lige til lykke, 16. Hey. Vi poster simpelthen også lige en lille reel, så folk lige får en smagsprøve af, hvad der foregår. Ja, mega flot. Så sej. Jeg glæder mig. Elsker. Stort tillykke. Kæmpe tillykke. Fisse sej. Gud, den har allerede 3424. Følger? Ja. Nu er vi lige hoppet i nødtøjet for første drop. Jeg er lige hoppet i den her blonde trøje. Lige nu har Katrine vores baby tee og vores jeans på. Så kan du lige følge med live her. Ja. Er det fedt? Ja. Jeg har lige skudt i den her t-shirt, og nu er massen sgu i gang. Jeg kan godt mærke, at jeg skal lige vende mig til sådan at posere. Jeg er lige hoppet i vores baby tee. Jeg synes, vi har lavet den perfekte baby tee. Og så skyder Katrine lige i den her blonde top. Og i fremtiden så tænker vi også, at vi laver sådan nogle bralettes, der er i samme blonde materiale, sådan så at man ved, hvad man skal have under sådan en blonde top. Men det kommer. Og det her, det er vores taske. Så flot. Yeah. Flotteste top til fest eller sommer, eller den er så flot. Thank you.
Der var sidder. Så har vi også den her flotte top. Og velvet. Ja, det får vi ja. Så har vi skudt produktbilleder til alle vores ting, som kommer i første drop. Done! Done. Så nu skal vi skyde en takkevideo. Ja, sådan en lille QR-kode, at I lige kan scanne, når I køber en ordre, og så vil der lige være en personlig hilsen til jer fra os. Yay! Yeah. Det blev godt det her! Ja, yeah. Jeg glæder mig. Jeg glæder mig også til at se billederne. Ja, ud af juni. Så vi glæder os helt vildt meget til at launch den 2. juni, og vi håber sindssygt meget, at I vil tage godt imod det, og at det er noget, som I kan lide. Og så en kæmpe anbefaling herfra, det er at hoppe ind på Relevance og gøre jer selv som medlemmer. Det koster kun 50 kroner årligt, og så vi altså sparer en masse penge på fremtidige køb, fordi I får alt til medlemspris. Jeg regner det faktisk ud, det er sådan noget 4 kroner om måneden. Ja, det er jo ingenting. Det giver altså god mening. Ja. Yeah. Der vil selvfølgelig være link hernede til Relevance, hvor I kan hoppe ind og gøre det. Så altså, I er klar til vores launch den 2. juli kl. 10. Så hop ind og følg vores Duo Instagram, som hedder Duo22CBH. Den vil være linket i beskrivelsesboksen. Mm-hmm. Og her kommer vi til at poste en hel masse inspiration og ja, generelt bare de nye drops og alle vores styles. Og så kan I også lige følge vores egne profiler på Instagram. Jeg hedder Louisen Madsen, og Katrine hedder Katrine Maria _. Her kommer vi i hvert fald også bare til at poste en masse fede ting, men også stylet, hvor vi har ligesom vores forskellige drops på, og hvordan vi måske vil sammensætte det og alt sådan noget her. Så det bliver mega fedt, og vi glæder os så meget til, at det kommer ud, og vi glæder os bare til at se, hvordan I tager imod det, om I kan lide det, og det bliver bare crazy. Så kan vi alle sammen gå og føle os så lækre hen over sommeren. Jeg glæder mig til, de her kommer ud i august. Ja, det gør jeg ikke. Stay tuned. Så ja, vi launcher søndag den 2. juni kl. 10 inde på www.relevance.net. Skriv det i kalenderen, sæt et alarm, og så har vi ikke så meget mere at sige, end at jeg håber, at I kunne lide den her video, lige få et lille indblik i, hvad det er, vi render og laver, hvad Duo 22 er og bliver. Og så har jeg egentlig ikke mere at sige, end at vi ses inde på Relevance på søndag, og selvfølgelig på næste mandag i min nye video. Yay! Hej hej! To all the duo girls out there! Hey.